Jamen goddag. Så skal vi have Lucifers mærkesag nummer 1. Hvis jeg var Lucifer, ville jeg sørge for, at der var nogle få familier, som for det første kendte til, hvordan pengeskabelsen fungerede. Men i hvert fald få familier, der tjente på pengeskabelsen. Jeg vil sørge for at korrumpere hele parlamentet til at fortælle løgner om, hvordan pengeskabelsen foregår. Jeg vil sørge for, at alle journalisterne vidste, at hvis de så meget som sagde et kvæk, ville de miste deres job. Ja. Så vil jeg selvfølgelig sørge for, at journalisterne sagde, jamen hvis ikke jeg fortæller en løgnhistorie, så er der bare en anden, der gør det, ikke? Jeg vil sørge for, at alle rektorer på danske gymnasier og alle professorer på universiteterne er så bundrådne og korrupte logemedlemmer, eller bare simpelthen uduelige og uvidende. Måske naive. Lad os bare sige det. At de tror, at Danmarks Nationalbank er Danmarks. At de tror, at den danske Nationalbank står for pengeskabelsen i Danmark til gavn for hele befolkningen. Hvis jeg var Lucifer, så ville jeg sørge for, at nogle få familier fik gavn af pengeskabelsen, de 80 milliarder, som pengemængden i Danmark stiger med gennemsnitligt om året. Jeg vil sørge for, at den kun kom nogle få familier til gavn. Jeg vil sørge for, at mindst 90% af de 80 milliarder gik til finansiel spekulation, overvejende ejendomsspekulation. Jeg vil sørge for, at de 80 milliarder kun blev investeret i storbyområder. Jeg vil sørge for, at bankerne ikke gav lån til de små områder i udkants Danmark, således at deres huse blev usælgelige. Så det ruinerede så mange familier som muligt, hvis jeg var Lucifer. Hvis jeg var Lucifer, og der kom et parti frem, som ville fortælle sandheden, så ville jeg sørge for, at han aldrig nogensinde kom i tv, eller i radio, eller i avisen. Hvis jeg var Lucifer, så ville jeg vide, at de mennesker, jeg havde udvalgt til at være chef for Danmarks Radio og TV2 og i Folketinget, ville gøre, som jeg sagde. Fordi hvis jeg var Lucifer, så havde jeg selvfølgelig organiseret nogle hemmelige loger, hvor de ligger på knæ og afgiver dødsed for hver eneste grad, de skal stige, hvor de skal have lydordre. Så har jeg dem by the ball.